vent, sieben. Sieben, vent, vent, sieben. Sieben, vent, sieben, vent. Jeg tror, du bliver kildet selv. Du kan også godt blive kildet. Nej, det hader jeg. Så træner jeg bare at spise jeres banan. Skal vi måle vores fødder i dag? Hvad skal jeg nu? Jeg kan så prøve, at vi skulle ligge der. Jeg kan ikke altså. Skal vi måle vores fødder i dag? Ja, vi skal måle jeres fødder. Nu? Når jeg spiser jeres banan. Jeg kan ikke spise mere. Åh, jo. Se, det er åbent, men jeg skal du har den der kolde banan. Vil du ikke have mere? Jeg må gemme resten. Jeg vil få nippet fri. Jeg har bedre ikke noget af. Stop. Du skal sige det hemmeligt kodeord. Sige det. Det er jo hemmeligt. Men jeg... Okay, mor, kan du se det hemmelige kode? Ja, det er bambus. Mor!